Vores elbiler kører i den daglige drift i visitationen og blandt de sagsbehandlere, ergoterapeuter og vores handicapkonsulenter, og vi dækker hele Fredensborg Kommune fra Kokkedal her i syd til Humlebæk og Fredensborg som det nordligste. I visitationen her i Fredensborg Kommune, så kører vi ud på borgerbesøg. Det kan være i deres eget hjem, det kan være på plejekonferencer fra vores plejecenter, og det kan også være udskrevne konferencer fra hospitalerne. Når jeg kører besøg, jamen, så har jeg i reglen til rettelagt 2, måske 3 besøg. Formentlig, eller fortsatvis i det samme område. Men vi kører også på tværs af hinandens distrikter, så ja, jeg kan køre fra Humlebæk til Fredensborg og tilbage til Kokkedal. Og det kan selvfølgelig blive en lang tur. Når vi så kommer tilbage med bilen, så kan det være, at der er nogle andre mennesker, der står og har brug for bilen. Vi har daglig kørsel. Bilerne er ude at køre hver dag. Den dækker absolut fint vores behov til den daglige kørsel her i kommunen. Der er lidt driftsustabilitet om vinteren, men det er meget, meget lidt. Den er kold at køre i. Vi har haft lidt strømproblemer over den her vinter, men det var ikke det, vi mærkede sidste vinter. En absolut god bil at køre i. Den ligger egentlig meget stabil, når vi er ude at køre. Den er lidt, kan være lidt let i svingene. Den er hurtig i acceleration. Og den er, jeg synes, den er god i, når vi kører rundt i området i distrikterne. Både på by og på land er ingen problemer af nogen art. I starten kunne man godt mærke, at når vi kommer, at den er lydløs. Og det kræver så lidt ekstra agtpågivenhed jo, hvis man nærmer sig en skole eller ældre mennesker, som måske ikke hører, vi kommer. Så gælder det om at have sænket farten ekstra. Jeg synes, det er vigtigt, at vi er økologisk bevidste. Jeg synes, det er vigtigt, at vi gør, hvad vi kan for at minimere brug af fossile brændstoffer. Ligesom alternativ energi også vinder mere og mere indpas, og at det også bliver brugt i i den sidste ende også at forsyne vores biler, så synes jeg, det er en rigtig god tanke og en rigtig god mavefornemmelse, man kan have, når man kører rundt i en elbil.